Nu vil jeg vise, hvordan man vikingefletter eller slendrer sådan et bånd her, rundt bånd, med det her fine mønster på. Her skal jeg bruge 6 forskellige snore, og jeg fordeler dem sådan så, at den ene farve på den ene hånd, og den anden på den anden. Og læg mærke til, at jeg sætter, skal vi se her, snorene sådan her, så er der en på min ringefinger, en på langefingeren og en på pegefingeren. Og sådan er det på begge hænder. Godt. Så har jeg dem her. Når man skal lave den her teknik, så skal man faktisk, i stedet for at vi normalt, når vi slendrer, så holder jeg tit sådan her, når man laver andre slags slendring. Men her, der skal man altså holde hænderne sådan her. Og det man så gør, det er, at man tager den øverste her, pegefingeren på den højre hånd, ned til den nederste på den venstre, ringefingeren, og så bytter man ligesom snor. Så jeg sætter den lyserøde ud over den lyse snor, og så trækker jeg ind. Så tager jeg den næste, den midterste på den højre hånd. Det er hele tiden fra den højre hånd, det bevæger sig over til den midterste finger her på den venstre, altså langefingeren, bytter og strammer. Her tager jeg ringefingeren, den skal jo så op og bytte med pegefingeren. Bytter og strammer. Starter igen fra den højre. Vi tager pegefingeren med ringefingeren. Strammer. Langefinger med langefinger. Strammer. Ringefinger med langefinger. Strammer. Og læg mærke til, det er hele tiden fra højre side, at det foregår. Så øverst til nederst, i midten, og så er det nu nederst til øverst. For øverst til nederst her, i midten. Og nogle gange så bliver man nødt til at bruge de andre fingre til hjælp her. Øverst til nederst. Så jeg skal lige have fat i den rigtige der. I midten. Nederst til øverst. Der. Der. Pegefinger, ringefinger, langefinger, langefinger, ringefinger, pegefinger. Sådan kører det. Og hver gang jeg har skiftet, så strammer jeg. Der kan I også se, hvordan mønstret det kommer frem. Sådan der. Og lidt så det, så vi kan se. Så får man det her mønster